Strygemærker er til dig, der har brug for navn i tøjet, der bare holder. Brug dem i børnefamilien, på plejehjemmet eller på arbejdspladsen. Strygemærkerne er meget holdbare og næsten umulige at få af, når de først sidder i tøjet. Du bestiller strygemærkerne online hos IKAST-etiket. Her skriver du navn og gerne telefonnummer. Du kan også designe strygemærket med en figur, farve og vælge din egen skrifttype. Du stryger nemt strygemærkerne i familiens tøj med et strygejern. Læg tøjet fladt og læg strygemærket, hvor du vil have, det skal sidde i tøjet. Læg et stykke bagepapir hen over strygemærket. Pres med strygejernet på strygemærket i 5-10 sekunder, og så er du færdig. Der medfølger altid en manual og bagepapir, når du bestiller strygemærker hos IKAST-etiket. Hos IKAST-etiket kan du også bestille store strygemærker. Det er nemt at uploade et logo eller designe strygemærkerne online. Vi laver også gerne dine strygemærker konturskåret. Konturskåret betyder, at dine strygemærker bliver skåret i præcis den form, du gerne vil have. Det kan for eksempel være som et hjerte, en stjerne eller med en kontur rundt om dit logo eller en tekst.